I sidste uge, der købte vi ham her. Messi! Men efter en enkelt weekend league, er det på tide, at vi siger farvel til Lionel Messi. Og i stedet byder velkommen til ingen andre end Cristiano Ronaldo. Købt for lidt over 1,3 millioner coins. Og i dag skal vi se, hvor god Ronaldo egentlig er. Men det vil jeg hoppe i gang med den her video, hvis du ikke allerede har trykket på den røde knap dernede. Det er gratis subscribe, hvis I har gjort det. Der er lang vej til 100.000, men jeg tror på det, okay? Men jeg har brug for jeres hjælp. Subscribe, hvis I er nye, og lad os komme i gang. Okay, chat, skal vi fraude den helt og gå over PS4-versionen, bare for at få det lidt nemmere? Eller skal vi spille PS5-versionen? Det får I lov at bestemme. Okay, der var 52%, der stemte PS4. Så spiller vi PS4. Og får jeg bare flæk nu, og taber bare alle kampe. Det bliver også fedt. Kom så, Ronaldos første kamp. Ej, har en bare PS7? Det skal vi nok ikke ændre på. Se, det gode er, du kan få lov at se min modstanders hold, i stedet for PS5, så bang, så er det bare væk efter et sekund. Nu kan jeg lige få lov at sidde og analysere, Rüdiger, Sogo. Ronaldo. Ja, det er fint. Kristi! Det skulle måske have afleveret. Men det kommer simpelthen ikke til at ske. Så finder vi lige Vinicius. Lige til Ronaldo. Og til højre. Se hvor er rundt. Please. Og så er han her. Ronaldo. Kigger lige op. Finder Vinicius. Finder Mbaps. Er det det helt gode mål, vi laver? Kom nu. Er det nu, Ronaldo? Ronaldo! Hvad fanden laver du? Jeg kan ikke lide det her. Jeg skal tilbage på PS5. Jeg tror, det er det, der gør det. Jeg føler mig ikke hjemme her. Er det Jesus eller hvad? Det er Auba! Nej. Jeg har aldrig rated PS4, by the way. Det er simpelthen Auba. Jeg køber Auba i stedet for Ronaldo, kan jeg godt med. Ronaldo, synes, har du glemt at løbe? Du er også en gammel mand. Det er du ikke, Mbappé. Du er en ung mand. Ung gut, som heller ikke kan score. Fuck! Der er mål. 10 ud af 10, der er mål. 10 ud af 10, der er mål. Let's go, Mbappé. Det er også på tide. 2-0. Nej, 2-2. Køn. Det er også for... Jeg tror ikke, vi skal begynde at dumme os med Ronaldo. Vi skal bare her. Og så der. Og så videre. Og så løbe med. Og så tager du den. Og så skyder du. Og så råber vi for aller første gang. Søs! Det er også på tide. Se, man skal bare ikke overkomplicere tingene. Afsted. Vi sweater den. Og 1, 2, 3. Ej, okay, vi gider ikke. Vi skaber den her gang. Han quitter os. Det er fair nok. Let's go, boys. Det er så altså, nu stemmer Ronaldo op. Det er ikke for sjovt. Nu går han fuld Ronaldo mode, og så er der no way back. Kom så, hvad siger vi? Light work. Han har Werner. Han kører så hyperlinket. Havertz til Werner. Kom nu. Okay, Ronaldo. Hvad gør vi så her? Du ved godt, hvad vi gør. Vi laver den der, så laver vi den der, og så mister vi den. Og så får vi den igen, og så brænder vi igen, selvfølgelig. Okay, Ronaldo. Ikke gør noget dumt. Ja, tak. Hvor er det for nemt? Han er god. Søg. Han gør det her, klar. Og så lige waka waka. Og så... Maskinen! Okay, det var ikke helt planlagt, men ved du hvad? We move. Det var indøvede detaljer. Bruh. Og Donald! Send ham ud! Ikke Ronaldo, selvfølgelig. Ja, det kunne du også. Det var faktisk meget flabet. Okay, og så lige Mbappsen. Og så lige Ronaldo. Nu vil sige, vi fodrer ham. Og jeg er uenig. Det skal jo give mål. Det er som den her. Bang. Præcis. Altså, sorry. Er der noget, han ikke kan? Svaret er nej. Han har gjort alting. Også hovedet. Er der bare en maskine? Oh, no. Defense. Snak for ren. Okay, Kyle Walker kan nok ikke løbe fra. Men jeg kan ødelægge ham. Ses, Kyle. Ses, bro. Så laver vi den der. Oj. Okay. Og jeg ved ikke, hvordan den gik ind. Eller det gør jeg. Det er Ronaldo. Så skal den nok gå ind. Altså... Jeg får ondt i stemmen, hvis jeg skal sidde og råbe syge hver gang. Vi gør det alligevel. Syge! Hvor er modstanden? Den er her ikke. 5-0. Let's go. Vinicius, hvilken vej? Så fløjter han bare. Nå, okay, altså ikke nogen vej. Fair nok. Dobbelt. Og første matchbold til Ronaldo. 8 forsøg, det er lige meget. Altså, han scorede stadig 4 mål. Så det var fint nok. Kamp 3. Havertz igen, han er simpelthen det mest populære kort i hele spillet. Fair nok. Er du med? Ej, ikke offside. Der er ikke offside. Det er en spids vinkel. Så er det godt, vi har Neymar. Ej, se. Det er jo også en trio. Ronaldo, Mbappé, Neymar. Jeg går 20-0. I VL. Intet mindre. Det værste, jeg ved, der kommer til at være offside. Der er ikke offside. For Ronaldo alle. Uff. Hvor skal du hen? Så er det helt ærligt. Hvor skal du hen? Så skipper den min celebration. Det er måske også fint nok, så sparer på stemmebåndet. Det gør jeg så. Farvel og tak. Så får vi den lige. Vi tager den lige, for en sikkerheds skyld. Okay, jeg har jo sagt det meget. Vi stopper. Sy! Vi stopper ikke. Lækker lille rage quit.
Jeg ventede faktisk bare på, at Havertz han var der. Det var han ikke. Sygt nok. Lidt for mange venstre. Ja, det var meningen. Og så lopper vi den. Jeg elsker FIFA. FIFA er et godt spil. Hvor er du henne, Christy? Du ligger her. Er der så bare mål? Okay. Spider-Man er tilbage. Sygt nok. Jeg tror ikke, jeg har tight. Der er ikke tight. Og så laver den der. Skyt. Ja, Spider-Man er tilbage. Og så er han afsted. Ikke noget fis. Den her gang, vi koncentrerer os. Udenom. Uff, der er straffe. Så kan det heller ikke betale sig længere. Så er der ikke en grund til at spille. Okay, vi skal faktisk spille videre. Men stadig, hvordan der ikke straffe? En gudbold. Der er mål. Jeg har ingen tvivl. Nemt. Easy. Det gør du ikke. Det gjorde han, der kan man sige. Og Ronaldo, nu skal du ikke snydes for assisten. Okay, det skal du. Du skal snydes, for du skal have målet. Ja, vi fodrer ham måske lidt. Men det er også fint nok. Så han laver den sammen med en. Sammen med Neymar. Spændende. Vinicius, 1-2. Skal vi loppe den igen? Det er også bare nasty. Luka, Lloris står bare beundrer den. Og jeg er sikker på, det er ham, der er på mål. Det tror jeg, det er. Og Kante. Okay. Fair nok. Altså, det er jo snart ikke sjovt mere, hvor god Ronaldo er. Altså, han gør bare fuldstændig, hvad der passer. Jeg quittede han. Jeg kom ned frem. Jeg trykkede på et eller andet. Ja, okay, han quittede. Jeg tror, det havde fået DC eller sådan. Det gik sindssygt stærkt. Det var så 4 ud af 5 kampe. Det er jo fornemt, det her. Hvad er det, 16 point? Ja. Femte kamp. Og det bedste hold indtil videre. Det er jo ikke godt, når vi har Ronaldo, men stadig. Kan vi gå 5-5? Der er plads. Åh, heldigvis har jeg styr på den. Det var det, sagde. Goddammit. Okay, der ser jeg. Ved, er du sunshine scoop turn? Han mobbede bare modstanderen samtidig. Ja, okay. Måske det sidste gang i dag, vi ser den. For jeg har ikke planer, hvis vi lyder. Så vi nyder den, Ronaldo. Smuk sparket. Og det lugter af VL. Om det er en god eller dårlig ting, det ved jeg ikke. Skyt. Videre Vinicius. Og kan jeg skyde med ham? Ved du hvad, vi prøver? Perfekt. Svaret er nej, det kan man altså ikke. Okay, nu tænker vi os godt om. Ingen dumme fejl. Vi skal bare ned, og så skal vi bare score. Okay, ikke noget dumt. Jeg er en maskine jo. Mbappé han er også fint nok. Men søg mig. Lige koldblodhed. Bang. Stop op. Skub. Om så mål. Altså 20-0 incoming. Videre. Vinicius. Jeg har altid troet på dig. Psych. Jeg har aldrig troet på dig. Men du kan lægge et indlæg. 3-1. GG's. Vi skal til VL, mine damer og herrer. Vi skal til. Han spiller videre. Hvorfor sker det altid det her? Det er totalt hårde tider. Skal vi lige lukke af med en lille Christy Basse? Det tror jeg nok, vi skal. Cristiano Ronaldo. 4-1. Og for sidste gang i dag, så skipper den igen. Og GG's. 4-1. Folk er ikke så meget for quit, men ved du hvad, fair nok. Vi tager det. Og med det er vi kvældet til Weekend League. Let's go, boys. Hvad endte? Jeg siger Ronaldo i hvad? 5 kampe endte med 11 mål og 1 assist. Bang. 13 mål og 2 assist i 5 kampe. Det er jo meget godt.